Torvet i Køge er Danmarks største middelaldertorv. Helt frem til 1799 stod byens retterstad her foran rådhuset. Og der har været torvehandel på stedet gennem mere end 700 år. Og det er der stadig hver onsdag og lørdag. Køge er en driftig by, og over de næste cirka 20 år skal Køge Kommune og Realdania By via partnerselskabet Køge Kyst udvikle et helt nyt sammenhængende byområde, der skal binde byens fortid, nutid og fremtid sammen og styrke Køge som regional kraftcenter. Køge Kyst skal være en enestående, attraktiv og bæredygtig bydel, der skaber meget bedre sammenhæng mellem by og havn, hvor jernbanen i dag udgør en barriere. Der skal skabes forbindelser for fodgængere, cyklister og biler på tværs af banen. En betydelig satsning på kultur som drivkraft og et nyt markeret forløb kaldet Tråden skal også mentalt binde byen bedre sammen og skabe liv i området allerede før byggeriet går i gang. Det nye byområde får en blanding af arbejdspladser, boliger, butikker, kultur, byrum og fritidsaktiviteter til gavn og glæde for Køges borgere, erhvervsliv og besøgende. Direktør for Realdania By, Mette Lis Andersen, fortæller om projektets indhold og ideen bag. Ja, i Køge er vi i fuld gang. Vi har en masse midlertidige aktiviteter og kulturaktiviteter på arealerne, der foregår allerede. I området omkring stationen, som jeg vil kalde parkeringsingenmandsland, der har TK Development købt ca. 35.000 etagemeter. Der skal bygges ny detailhandel, der passer til byens eksisterende detailhandel. Der skal bygges ca. 100 nye boliger og en hel masse kontor. Fase 2. Lige om lidt skal vi i gang på Sønderhavn, ud til den smukke strandæg og Køge Bugt. Der skal bygges moderne boliger til mange forskellige typer af familier, børn, enlige, ældre. Og der skal bygges sammen med det grønne. Der skal laves klimaløsninger og grønne arealer. Og dernæst går vi i gang, regner vi med, på Koldstrupgrunden, lige op ad stationen. Et meget stort mulighed for at bygge kontor i tæt afstand til København med den nye jernbane, kun 20 minutter. Når Realdania By er gået ind i et forpligtende partnerskab med Køge Kommune, er det blandt andet for at gennemføre en byomdannelse og byudvikling, hvor kravet af byggeri og arkitektur er høj kvalitet i en tæt relation til Køges smukke historiske bykerne og med stor hensyntagen til blandt andet miljø, klima, sundhed og mangfoldighed.